Jamen, det er 5. år i træk, at Stemmerne fra 80'erne, som er en festkomité bestående af 4 gamle discjockeyer, der underholdt på Lolland Falster i 80'erne. Og vi synes, det kunne være sjovt, som sagt, for 5 år siden at lave et gilde, hvor der kom 250 mennesker. 250 måtte gå forgæves, og vi var nødt til at gøre det året efter igen. Og siden en gang har vi så ligget på et sted mellem 900.000 mennesker, der har været til fest her på Nykøbing F Teater. Og vi gør det som sagt igen i år, og gør det igen også til næste år. Vi har 500 mennesker ind at spise, der kommer 400 senere, og når alle 900 er inde på teater, så kommer 80'er-bandet, et af Danmarks bedste 80'er-band, Le Freak, og underholder i 2 timer. Og før det underholder vi med diskoteksmusik fra dengang, fra os, fra Stemmerne fra 80'erne, som vi kalder os. Og vi har en lokal entertainer, der hedder Lars Sørensen, der underholder hernede også, mens der er spisning. Og ja, men rigtig mange ting kommer til at foregå i løbet af de næste 10 timer. Mine damer og herrer, fra Nykøbing F Sportsdanserforening, koreografien stod fra Julie Vestergaard og Katrine Bunde. Og 5. år i træk, mine damer og herrer, Stemmerne fra 80'erne. God aften og velkommen. Har I glædet jer? Har I glædet jer rigtig meget? Ja. Det har vi fandme også. Og undskyld, jeg bander, men det har vi lyst til, fordi at, vi synes selv, at vi har gjort det ekstraordinært fint i år, og vi gør det igen også til næste år. Men omkring aftens fest, vi vil have lov til at præsentere holdet, om man så må sige. Vi vil have lov til at byde velkommen til de discjockeyer, der står bag Stemmerne fra 80'erne.
Og jeg vil starte med en herre, som har været på landevejen i over 30 år, som tog mig med i starten af 80'erne. Han er her i aften. Torben DJ Hansen, Worldwide. Og han var selv med. Så vil vi lige stress. Og vi nærmer os alle sammen de 50. Måske to. Så vil vi også blive til næste, som også starter næsten efter. Han har haft blå mandag. I kender ham alle sammen. Han kommer her alligevel. Mine damer og herrer. Claus, lad mig komme tilbage til alle showcenter Fransen. Og sidst, men absolut ikke mindst, en mand, der startede med at spille diskotek, da han var 13 år, altså før blå mandag, og bare savner at Charleston vil åbne nummer 4 hernede på Falster. Mine damer og herrer, bag pulten, Sten Ipka Jørgensen. Tak skal I have. For 2 år siden, der var det sådan, at vi hyldede Michael Persson, som åbnede en pladebutik sidste år. Hyldede vi en af vores samarbejdspartnere, Hotel Falster, som står for aftenen i aften. Og i aften har vi lyst til at hylde en mand, som går længere tilbage, og som egentlig var den første, der åbnede en pladeforretning, efter der var noget, der hed Hofmar Jørgensen. Det er således, at han åbnede butik nede herude i gågaden. Det var ikke gågaden på det tidspunkt. Han åbnede musikhuset. Han åbnede musikhuset, som alle kendte fra den gule, hvide og sorte bygning. Han er i aften. Han hedder Svend Erik Christensen. Han er tidligere turistchef. Han er tidligere salgschef, eller butikschef her i Fætter B. Nykøbing. Men dengang havde han musikhuset, og vi brugte næsten alle vores penge deroppe. Svend Erik, eller bedre kendt som Buller, vil meget gerne sætte heroppe på scenen, da vi har en lille ting til dig. Stor hånd til ham. Skal vi give ham hånd mere? Og tillykke. Vi er så heldige for 5. år i træk, at Marius Mortensen og butikken Thea er sponsor. Så vi har lavet en lille kur. Svend Erik, håber du har taget gulpladebilen med og plads til den i hvert fald. Stort tillykke, og tak for dit behagelige måde dengang. Jeg ved også stadigvæk, at du er meget, meget vældigt hernede. Så tillykke med det. Til allersidst vil vi lige have lov at sige, at det her det er jo en eller anden lang drøm, som stadigvæk fortsætter. Vi startede jo i 2008, hvor vi holdt det her gilde. Vi regnede med, at vi kunne samle 50 mennesker i et sommerhus nede på Falster, eller nede på Marielyst. Og vi solgte 250 billetter, og vi var ved at blive slået ihjel dagen efter, hvis vi ikke lavede en ny fest, for der var over 300, der gik forgæves. Året efter var vi her i 2009. Vi havde hyret Jørgen Demilius, som mange måske husker var gæstedisjockey nede på Ellens Ranch, også i 80'erne. Året efter var det Cindy Laursen, der var heroppe. Og sidste år var det Bobo Moreno, det var Line Korsholm, det var Jesper Mortensens band, og så har jeg en hilsen til en dame, der også var her sidste år. Og ja, det er en lidt lang historie, men jeg skal gøre det kort. I skal prøve at forestille, at der står en mand heroppe og synger, og så er der 4 Securitas-folk hernede foran, der bare står og holder kvinderne væk. Og det var ikke Tom Jones, der stod op og modtog de her trusser, men Sandra Olsen fra Søllested. Du kan hente dem her senere, måske ikke lige nu, hvis du har lyst til at komme op. Der står herinde i med hilsen fra IRDD, så Sandra, du kommer bare forbi. Jeg har givet den 40 grader kulør, så det er stadigvæk i live, hvis det er. Kære alle, rigtig hjertelig velkommen. Som sagt, Antonelli Orkester står her om et år. Jeg håber, I er friske på at være med endnu en gang for 6. gang, fordi vi var sikre på, at hvis vi lavede noget variation hvert år, når vi lavede det her, så kunne den holde. Så vi gør det en gang til og laver det igen for 6. år næste år. Velkommen her i salen. Velkommen til jer på balkonerne ude på. I restauranterne på første og anden sal kommer entertainer Lars Mortensen, Sørensen, og der er ikke mere batteri, hvis nogen skal sige noget. Ikke om... Ja, det er jo sådan, at Jesper han elsker at have styr på alting. Især når vi arrangerer 80'er-fest, så er det Jesper, der har gået foran alle de første år. Og lige nøjagtigt i år, der har Jesper faktisk ikke været med. Han har været til et enkelt møde. Det er ikke en ret god statistik for Jesper, for statistikker, det er Jesper. Han har fuldstændig styr på sådan nogle ting. Men vi synes jo, at Jesper ikke skulle stoppe i år, men han er meget inde på at sige tak og takke af her i festkomiteen.
Men det er vi ikke helt enige i. Vi vil meget gerne have, om han kommer igen til næste år. Mark, det er jo et kæmpe arbejde de andre år. Det kan jo være, at han får lyst til at lave lidt mere. Men jeg vil lige sige en anden ting. Det er jo sådan med Jesper. Han er jo meget... tingene skal jo være i orden, når Jesper har med det at gøre. Men det her, det har du ikke styr på, Jesper. Det, der sker nu. Vil du sige noget, Claus? Jesper, du har været med siden vi startede op. 5 år tilbage. Vi var nede i Teaterforeningen. 270 mennesker kunne vi have dengang nede, og så har vi bare bygget det større og større og større. Du er i dag blevet turistchef i Sorø, hvor du styrer det med hård hånd deroppe også. Så jeg ved godt, din tid er ved at blive mere knap, kan man sige. Men du har fandme lavet et godt stykke arbejde fra stemmerne fra 80'erne, og du er gået ind i det hele hjertet. Det kan vi rigtig godt kunne lide. Det har betydet rigtig meget for os. Ja, der skal vi lige give Jesper Nygaard en kæmpe hånd. Kom så derud. Og så vil jeg lige sige noget, hvis det er inden det bliver. Okay. Han har det med priser, og det vi har diskuteret det med Jesper også. Hvem skal have prisen i år? Vi skal give en til, vi skal det, og det var selvfølgelig også Buller, der fik sin med også. Men der er faktisk en pris til dig der. Vi har lagt sammen til, at du skal en tur på et kurophold. Nede i Tyskland et sted sammen med de dejlige kæreste dernede. Så I kan hygge lidt dernede. Så det er for stemmerne fra 80'erne. Stort tillykke til Jesper, og jeg ved, du vil komme næste år også til vores fest selvfølgelig. Godt, skal vi give ham en kæmpe hånd til Jesper Nygaard. Hvis man går til stille mand, så bliver jeg glad. For ham var slet i skal vi blive siddende helt i orden. Han havde fortælle at få et ærligt svar. Men kan svare helt oprigtigt. Hvor en hunde der dør, for plads for slipbøndens far. Så siger vi, hej du stille mand, vil sige mig det samme. For der er det, for jeg mener, er det ord. Når hvor hænder slukker livets kaffe, og man skal forlade denne jord. Og man tager ud med læser ind i himlen. For det er sød, og det har været min bedste ven. Ja, den er god og fin, og har livet været i bad. Hvis man må du spille mand, så bliver jeg glad. Sidste gang! Her går du solo! Til Edelmann! Hvor er det dejligt! Okay. Måske en overdrivelse. Men det store. Er I klar på at feste hele natten? Er I klar? Fantastisk. For ham var sagen jo så vigtig. Ved hvad? Han fortjente at få et ærligt svar. Men hvem kan svare helt oprigtigt? Og hun er der på plads hos himmelens far. Hej du spillemand, vil sige mig det samme. Og hvad er det for jeg mener? Når vor Herre slukker livets flamme, og man skal forlade denne jord.
så bliver jeg glad. Må man tage hunden med mig ind i himlen. Ja, den er god og fin, og lige er i bad. Hvis man må du spille med, så bliver jeg glad. Jamen, det er jo en fantastisk fest, og man kender jo alle, der er her, og der er en god stemning, og der er gang i den, og det er rigtig hyggeligt. Rigtig hyggeligt. Nu underholdt du her tidligere, så nu er du fri? Nu er jeg fri, og nu hygger vi os og danser og har en herlig aften. Det er fantastisk. Okay, tak skal du have. Vi har også en her, som er gæst. Er det første gang, du er med til 80'er-fest? Nej, det er 5. gang. Hvordan kan det være, du bliver ved at komme? Hvad der gør det? Jamen, det gør, at jeg er ved at gammel Charleston-tosse. Så må jeg gerne op og høre noget god musik. Hvad er det bedste ved sådan en 80'er-fest her? Det er stemningen. Jeg er næsten lige kommet. Du er lige kommet. Har du været med før? Nej. Hun har lukket. Okay. Hvad forventer du dig af festen her? Ja, men masser af glade mennesker og masser af fester og god musik. Okay, tak skal du have. Jamen, vi spiller jo disco-musik. Godt danse, gang i den party, rock and roll, og ja, der skal være fest i forsamlingen. Nu er det jo en 80'er-fest her i aften. Er det den genre, normalt I spiller, eller er det ældre eller nyere musik, der er det mest almindelige? Vi spiller vel nok en god blanding, tror jeg, men med hovedsageligt faktisk fra slut 70'erne og start 80'erne. Og en snart 90. Altså har vi så lige en snart 90'erne også. Har I prøvet at være til sådan et 80'er-arrangement før at spille? Ja, mange gange. Men det er sådan lidt en blanding. Det er meget fint. Det er sjovt. Hvordan plejer publikum at modtage jer? Godt. Forhåbentlig. Jamen, det synes jeg. Kan I løfte sløret lidt for, hvad musik, hvad for nogle numre I kommer til at spille? Jo. Jeg kan ikke huske sætlisten. Jamen, jeg kan ikke huske sætlisten. vi har nogle, det kan godt passe, vi har nogle gode medleys. Jo, altså der kommer lidt arbejde selvfølgelig. For det er fra starten af 80'erne. Det er det her. Ja. Du får sætlisten, så kan du klippe det ind bagefter og sige, hvad der er for nogle numre, vi spiller. Okay, men vi vil lade musikken tale for sig selv, så vi siger tak skal I have. Det siger vi godt. Det gik skide godt.